Hej YouTube! Så skal du se her. Jeg er en Applecast Mama, han er i gang med sin videoen. Vi er en, der bare lød forbi at tage sig nogle grund. Så ja, nu er jeg i gang med at opgøre videoen. Er I klar på scripts? Jeg er tilbage i spillet. Jeg kan bare under. Jeg er her under dig. Okay, når jeg lige sidder til videogade, så ham det Kjeld om man er lige livet, så jeg smider lige på en note her med, at jeg skal snakke med ham herinde i de nærmeste par dage om okay, men du kan godt se, altså, at han gør det med vilje, løber forbi og tager sig med vilje. Ja, jeg kan godt se det, det er lige at sidde sagt til dig. Det er jeg godt se. Sæt mig i sporen. Jeg har også som en note. Okay. Nej. Gratis grønlicens i sporen fra borgmester. Jeps. Se borgmester, du kommer ind, du sidder du ikke stoppe i den der menu mere. Du er ikke stoppe i menuen mere. Borgmester, jeg vil gerne have license. Borgmester, er det gratis? Eller borgmester, kan du huske, du sidder fast i den der menu? Du er lige rejoiner. Ja, tak. Ja, tak for hjælpen. Ja, det var ikke bare hjælp, det var Glenn Andersen admin der. Hvad fanden var der sket? Jeg forstår det ikke. Jeg sad fast i en menu, og jeg lort til at stave og alt muligt. Det siger du ikke, fordi det kunne jeg godt se, da du stavede til mig. Jeg tænkte lidt, at du er ordblind eller sådan noget? Nope, jeg er bare lort til at stave. Okay. Hvis jeg har lyst. Han sætter printer ind. Okay, var den ikke top level den der? Fuck en creepy dukke. Så. Jeg ved ikke om du kan advance duplicaten, tror jeg ikke. Lad mig lige komme ud. Nej, lad mig komme ud. Jeg tænker også lige, du skal skrive ud af min butik. Prøv lige at snakke pænt. Hvad har vi navn? Har vi navn til dig? Hvor min bønne går af, mand. Nå, jeg skal lige have dit navn. Er det biceps, eller hvad? Hvad laver du? Du må konfiskere den her bil. Hallo? Den der? Den holder på fortovet. Ja. Jamen, det er en bevisning, der skubbet ind, og der Hvor er ikke... du ulækker, mand. Nå, sig hej til YouTube. Sig hej til YouTube. De kan se dit ansigt. Nu ved alle YouTubere, du er. Alle ved, hvem du er på YouTube. Jeg har våben på mig. Men du har også licens. Min bil, lille dreng. Jeg har ikke license. Ja, nu gør den det igen. Kan du ikke få den dernede? Hallo. Hvor? Hvad nu? Du må konfiskere bilen, for helvede. Du må konfiskere bilen. Nej, fordi den er ikke nogen grund, fordi... smadret lidt ind i en... Nå. Hallo. Hej. Jeg har våben på min license. Der gør den igen. Politi, skal du ikke gøre noget? Hvad laver han? Run? Vil du venligst tage med? Nej. Tak.
Hallo, skal du ikke, hvad skal du ikke gøre noget? Jeg har våben på min license. Det må så se licens. Eller ID hedder det. Jeg kan sgu ikke vise dig min licens, men jeg kan vise dig mit ID. Get pranked! Ja, jeg ved godt. Er der ikke sådan som sidst, der har du også ID. Licens. Nu gør det igen. Jeg har våben på mig. Okay. Jeg har våben på mig. Politi, hallo. Politi, luk mig lige ind. Hallo, politi. Det kan du ikke mene. Yes. Smadrer os bare. Smadrer. Død, du er en død ordentlig dreng. Hvor fanden er min golf hen? Where is my golf? Skal du stå og tro mig? Jeg skal ikke tro mig, mand. Wow. Hvordan kommer man, hallo, kan du ikke hjælpe mig? Hvordan kommer man ud herfra? Hvordan kommer man ud? Prøv at kigge. Jo, bare kom her ind, pakken her. Sådan der, tak. Du er godt nok grim. Jeg boede også der. Så er det ud. Ja, men jeg har lige før i PD sagen ham der har besmadret mig og sådan noget. Så dræbte jeg ham, og så nu kommer han hen til mig, imens da jeg så, at jeg lavede mit våben. Så kommer han hen til mig og kontakter mig. Det må han ikke, når det er, at jeg har dræbt ham. Jeg sagde, jeg sagde til dig, du var grim. Ja, du var nede i PD, så du vil slå mig og alt muligt. Så dræber jeg ham nede i PD. Og så efter det, at jeg har dræbt ham i PD, så kommer han, søger han i kontakt med mig igen. Det må du ikke. Jeg kan godt sige til dig, du er grim. Ja, men jeg har, men du bryder en alær så, fordi hvis jeg har dræbt dig, må du ikke kontakte mig i 4 minutter. Jo. Det må det gerne. Nej. Jeg må da godt gøre dig hen til dig. Hold nu. Jeg kan da ikke undgå at gå efter dig. Læs reglerne. Hvorfor skal jeg op min kæft? Hvorfor? For du snakker for meget? Og så stikker han også af i verden. Kan I stille bedre ringning? Ja, jeg stikker så ikke af. Vel, mand. Skal jeg plukke dig igen, eller hvad vil du have? Nej. Og du skal plukke mig igen. Hvad nu? Så, det var Jeg synes, din attitude er ret men negativ. Er det ikke lidt dobbeltmoralsk? Nu bruger du en alær. Jeg bryder ikke af det der. Jeg har ikke været død. Kig sådan, jeg har ikke været der. Du har lige sagt, skal jeg plukke dig igen. Og ikke mærke til, du siger igen. Ja. Jeg kan godt huske det, fordi jeg er ikke død. Jeg bryder ikke af det der. Nej, men altså nu er jeg ligesom en anden person. Noxy, jeg har et spørgsmål. Gå tilbage, hvor man Så skal jamen Det står desværre sådan. En case, mand. Wait, du kalder RDM, men den skyder dig. Ja, han har skyder mig til det. Jeg har ikke helt fået grund til det. Jeg har videobevis, du sagde, skal jeg smadre dig, sagde du til mig og sådan noget. Eller skal, du sagde et eller andet ondt, kan jeg huske. Så siger jeg, hvad siger du til mig, så plukkede jeg dig. Så når jeg går her, så lader jeg mit våben, står her. Så kommer du hen til mig, så går du bare hen til mig og siger, du er grim. Du må ikke søge kontakt med mig, fordi det er mig, der har dræbt dig. Du må ikke søge kontakt med mig. Må jeg så ikke kontakt med dig? Det har jeg i hvert fald fået vide. Det har jeg fået vide en app, men... Så jeg må gerne snakke med dig, så længe det ikke, så længe det ikke er noget med den sag, samme sag at gøre. Nå, okay, jamen så undskylder jeg. Så jeg fortæller, du var grim. Hold nu op med at sige, at jeg er grim. Der er ikke grund til, at du har maske. Stop. Har jeg maske på? Nej. Undskyld. Jamen, så kan I lige lukket. Men skal lige se her. Så er det godt der. Okay, vi skal bare lige vente. Vente, og den her politik så.
Gør jeg ikke for det, men sådan er det jo. Hvor langt tid gik der cirka mellem... Altså, men det var, han kom hen til mig, der gik sådan 10 sekunder. 10 sekunder, jeg har prøvet at overleve det med. Jeg har videobevis, hvis det er. Det har jeg noget, så det er helt fint. Ja. Du skyder mig ned i PD. Så skal du også lige gå op på PD, så er jeg klar for 18, men der er max gået 10 minutter. Det minimum hedder det så. Så går jeg hen til dig. Plus, først så klatrer op i træerne, ligesom man er. Så fast op i træet. Indtil jeg kom fri, så gik jeg ned til dig, så sagde du var grim. Så gik jeg. Ja, men du har... Ja, men jeg vidste jo ikke, at... Jeg har fået videre en anden app, men før, at man bare ikke kunne se kontakt med personen, der har gjort det. Det var vi på vide. Jeg skulle læse reglerne. Jamen det er det noget, jeg på vide. Hvis det ikke står i reglerne, så... En atme. Er det ikke det der? Er det ikke dommermoralsk? Plus da du sagde lige derude, skal jeg skyde dig igen, siger du så. Ja, jeg har ikke brugt den af lærer. Ja. Det er jo ikke at bryde noget. Har du gjort det? Hvis da jeg dræber dig, så kan jeg godt huske, at jeg har dræbt dig. Jeg kan huske det hele. Vi kommer ikke rigtig videre, den sagde her. Nej. Længe vi bliver med så at diskutere. Det kommer fra foreningen ud af. Ja. Skal jeg købe en golf ud? Hvad siger du? Jeg skal nok købe en golf ud. Ja, det kan du jo gøre. Okay, super, det kan du bare. Færdig. Ja. Kan du ikke lukke mig? Eller han bruger jo NLR så. Kan du? Det er jo NLR. Han er jo død dernede. Du lagde en... Der er gået over 5 minutter. Nej, det er der ikke. Der er ikke over. Det kan jeg se, der er. Okay, det er der så. Ses. Du skød ham 21-28. Ja. Ses. Okay. Og du bruger reglerne, mand! Du bruger reglerne! Ey, Tarux, du bruger reglerne! Ja, vil du lige? Ja. Goddag. Godt dårligt. بابا الشجع الحمد لله سلام حبيبي يا قلبي what the fuck nej hold up Og Sonix, hvad hedder du på YouTube? Jeg har godt set en film. Ja, han har også lige brugt den af lær. Han hedder Hvad er det? Jeg skal se, hvad det er, han helt hedder. Hvad? Jeg skal se... To sek. Jeg skal lige... Hvad siger det igen? Jeg skal lige finde ham. Han hedder Lalle og #GG. Han døde, jeg sagde til en af dem, du bryder reglerne, du løfter en bil med din physic gun. Så siger han, ja til ham, og så siger han, nej, han er admin. Og så bagefter så døde han derovre, han blev kvæst af en betjent. Lige der, så bagefter lå han over til betjenten og siger, Waller, jeg er sur på dig, mand. Så det han også på den der. Det er vist lige lidt på reglerne. En bil der. Wallah, man. Ej, så der. Sådan der. Hvad? Han sagde det jo ikke rigtigt, fordi han sagde, sagde som jeg call admin eller andet. Det er ikke fordi, han sagde det. Jeg siger til en admin, du prøver reglerne, du løfter en physical gun med, du løfter en bil med din physical gun, så siger ham der Lalle, nej, han er en admin. Og så bagefter så døde, bror han også en alær. Du kan se, at han blev fast af en betjent her.
Så betjenten griner og bare siger, what the fuck? Ja, Så bagefter løber han bare ud her. Hvad fuck laver du, mand? Jeg har video, hvis det er bevis. Og han kommer tilbage igen til. Jeg prøver lige at snakke med ham her. Hvis det er, jeg kan give det på video, hvis det er. Løse, mand! Det ved jeg godt, man. Tak for det, man. Og nu kæft, mand, den er grim alligevel. Den er pink. Fuck, det er sej. Den er grim, mand. Den er pink. Jeg har våben på min license, for jeg er død. Hallo. Jeg har våben på mig. Hallo. Abemand, jeg har våben på min license, så jeg er død på det her for noget tid siden. Nej. På Steam. Det er borgmester. Seriøst, tror du ikke på mig? Fedt mand, så behøver jeg ikke license. Jeg kan så ikke få nogen kopi. Hvis du så våben på dig, altså så er det venlig at forsvinde. Jeg har lov til at være her. Det her, det er, hallo. Hvis jeg er her, det her, det er ikke jeres grund. Lige her, det er ikke jeres grund. Det derinde er jeres grund. Nej. Ja, så har jeg lov til at være her. I skal bare til stille om jeg må være her eller ikke på. Så jeg synes lige, du skal tys. Lad være med det der. Skal du have en kugle i hovedet? Hvad? Jeg beder dig bare om at gå. Hvis du havde våben. Hallo, han tror mig ham der. Han siger, om jeg skal have en kugle i hovedet. Ja. Det er også fordi, ligesom også fordi det er det min grund. Jeg er så borgmester. Men det er sådan noget, du skal ikke tro folk. Det må du ikke. Det er ret dårligt at tro folk, tror jeg. Ja. Hej. Han nægter at have sagt admin i RP. Så kan jeg så tage mig op på taget, så viser jeg dig videoen. Jamen jeg tænker, kan du bare lige uploade den, fordi det tager lidt tid at uploade den. Der siger jeg, okay, jeg og så kan du bare kalde på mig, når der er. Ja, du hedder Sam. Jeg skal lige skrive dit navn ned. Jeg skal lige skrive dit navn ned. Skal den her på dit kontor? Ja, kom. Fint, dit navn skrevet ned, og jeg uploader den nu. Super.